Velkommen tilbage fra pausen, og vi starter anden halvleg på den måde, at Arnkell Sigtryggsson fra Island, som er medarbejder både herop, men primært på instituttet PT, han arbejder med de islandske sagaer, var lige vil sige, de islandske skrifter, brevene, som Martinus skrev, da han var på Island. Og der er sikkert mange af jer, der har hørt, at Martinus var meget, meget glad for at komme på Island. Han blev meget vel modtaget, og der var en altså meget stor åndelig interesse til stede, dengang Martinus besøgte Island. Det er der sikkert der stadigvæk. Men han følte i hvert fald, at han blev modtaget med åbne arme. Det var både præsidenten og biskoppen, og altså de prominente, kan man sige, på Island, der var meget spirituelt åbne og interesserede. Og det har Martinus skrevet om i rigtig, rigtig mange rejsebreve. Og dem arbejder Arnkell med, og det bliver rigtig spændende at høre, hvad der er kommet ud af det. Så hjertelig velkommen til dig, Arnkell. Tak. Ja. Ja, Martinus var rigtig glad for Island, både for den islandske natur, og han kunne også godt lide folket. Og han rejste, som sagt, 6 gange til Island i 50'erne og 60'erne. Han var deroppe flere uger ad gangen, og han fik mange personlige venner og mange tilhængere til sagen. Og som Arnkell sagde, at de her rejser, de er rigtig veldokumenteret. Især de 2 første. For i dag skrev han de her breve til Danmark, hvor han næsten i detaljer forklarede alt, hvad skete. Og de breve blev så udgivet som såkaldte kontaktbreve, som blev sendt ud til Kosmos-abonnenterne og til andre interesserede. Men her har vi så Martinus på vej til Island ud i Kastrup Lufthavn. Og her vinker han farvel og går op i den islandske flymaskine. Og så når han kommer til Reykjavik, der tog islændingerne sig rigtig godt af ham. Han boede i den her villa. Der var en ældre dame, der havde den her villa. Og hun lånte Martinus 2 værelser. Han havde sit eget badeværelse. Hun lavede alle måltiderne til ham. Og så hver gang han skulle ud og holde foredrag eller besøge folk, så var det altid nogen, som stillede bil til rådighed. Han blev kørt ud. Og han siger i de der brev også sådan lidt sjovt, at de kappede som at køre mig ud i den underlige islandske natur. Jeg tog det her billede med bare sådan lidt til at give jer billede af Reykjavik. Det var i det her kvarter, Martinus boede. Men det, som jeg synes er ret specielt i forhold til de her rejser, det er, i Danmark er Martinus stort set ukendt for offentligheden. Og det valgte han måske selv, at det skulle være sådan. Men når han kom til Island, så blev han lige pludselig en berømthed. Lige med det samme. Journalisterne, de interviewede ham, og der kom store artikler i de islandske aviser. Så alle hørte om, at nu er ham her kommet. Og de her artikler er faktisk oversat til dansk, så der bliver snart mulighed for at læse dem. Og der er også mange private personer, der vil snakke med den her mand. Og der var ikke bare hvem som helst, der vil snakke med ham. Ligesom Arnkell sagde også, selve præsidenten af Island, han inviterer Martinus ud på præsidentboligen på Bessastad, som ligger lige uden for Reykjavik. Og der bliver sendt bil efter Martinus, og han kørte derud. Og han får så eftermiddags kaffe eller te sammen med præsidenten og hans kone og nogle få andre.
Og bagefter var det spørgetime, hvor præsidenten og hans kone kunne ligesom stille spørgsmål. Og Martin synes, det var rigtig hyggeligt, og de stillede fine spørgsmål. Så det var han rigtig glad for. Og der er ikke hvem som helst, der besøger landets præsident. Her er paven på besøg. Men det var jo ved den her præsident, Martinus besøgte. Han hedder Ásgeir Ásgeirsson, og sådan en ret berømt præsident. Og Martinus skriver i det der brev, at han synes, at han var meget fascineret af det her præsidentpar. Han sagde, at jeg ved ikke helt, hvordan man siger det, at han synes, det var sådan en flotte nordiske typer, med lyst hår og blå øjne, skarpt blik, meget intellektuelle, men samtidig var de ydmyge. Og han synes, at de var meget åbne over for analyserne. Og det er ikke bare præsidenten, også landets biskop. Han inviterer Martinus også på besøg. Og de kom rigtig godt ud af det sammen og blev faktisk venner. Og de fik lange snakker. Martinus og biskopen var utrolig åben over for de her nye teorier. Og i forlængelse af det, så blev Martinus inviteret at deltage i præsterkonference på Islands Universitet, hvor 100 af de vigtigste præster var kommet sammen til at diskutere teologi. Og der var Martinus med helt ulært. Og han havde faktisk en tale eller præsentation på den her konference, hvor han fortalte dem om det sande indhold i kristendommen. Og der var ingen protester. Men det Martinus var mest imponeret over, at det var lidt sådan en lidt pomp og pragt og lidt snobberi. Der var næsten ikke noget tjenestefolk. Der var kun én tjenestepige hos præsidenten. Og der var ingen sikkerhedsvagter, ikke noget politi, når han besøgte de her. Og ingen soldater og den slags. Og det synes Martinus var meget frigørende. Det kunne han godt lide. Men i brevene gør han meget ud af at snakke om den islandske natur. Og han bruger rigtig sådan store, sulstige ord. Han kalder det vidunderland og eventyrland og et land med evighedsatmosfære. Og han sagde selv, at når han kom op på højlandet, så fik han sådan en andagtfølelse overfor den her natur. Og han gør også meget ud af at snakke om kontrasterne mellem is og ild, og lys og mørke. Og man kan også sige, at Island er kontrasternes land. Også fordi at på nordsiden i Island, der går solen slet ikke ned i juni måned. Og der er sådan en lyse nætter, som kan være meget fredfulde, fordi der bliver tit vindstille om natten. Og så kommer det sådan en speciel stemning. Og der kan være solopgang og solnedgang hele natten. Og børn vil ikke i seng, og der er sådan en rigtig god stemning. Og jeg har snakket så meget om de her vidder og den her evighedsatmosfære, som er oppe på højlandet på Island. Og derfor fik jeg lidt lyst til at vise jer størrelsesforholdene på Island. Så I kan sige, at Danmark kan være mindst 3 gange inde i Island. Og det er lige så stort som England. Så der er masser af plads til 250.000 mennesker, som var det i den tid. Og så vil jeg lige snakke om, fordi han skriver ret meget om de her breve, at i den her evighedsatmosfære, hvor der slet ikke kommer nogle mennesker i store områder, at der mente Martinus, at åndelige væsener havde nemt ved at manifestere sig tættere på naturen. Og samtidig siger han også, at de folk, der boede inde i så nede i dalerne, men med store afstander, de var selv imodtagelige. De kunne simpelthen mærke og se de her ånder.
Og derfor er det opstået på Island sådan en stærk tro på alfa og hyldefolk og dværger og trolde. Der er kæmpe litteratur om det her område. Og det mente Martinus var på grund af, at der er grænsen mellem det åndelige og det fysiske. Den blev simpelthen lidt utydelig derop. Og i gamle dage så troede folk, at de her væsener, de boede ind i sten og klipper. Og det kunne være stener som dem her. For at de så dem glide ind i sten, så tror jeg folk, at alfaerne boede simpelthen derinde. Det kunne også være i klipper ligesom dem her. Og Martinus, han beskriver selv sådan en oplevelse, han fik, at noget, han mener, er en slags naturen, eller et eller andet væsen. At på et af de der besøg ude på Tingvaller, så stod han og fotograferede det her vandfald, som hedder Øxarárfoss. Og den ligger lige der, hvor vikingerne holdt deres første ting. Og der blev holdt ting der i århundreder. Og der blev Martinus pludselig sådan overvældet af en salighedsfornemmelse, kalder han det. Han kom ind i sådan en rigtig god stemning. Og han følte simpelthen, at det var et eller andet væsen, der tilhørte det her sted, som kontaktede ham. Men Martinus synes jo, at Tingvaller er en af verdens smukkeste steder. Og det var også der, han blev tit kørt ud, for det er ikke så langt fra Reykjavik. Og Tingvaller er en nationalpark, og den ligger lige på en sprække mellem to tektoniske plader i jordskorpen. Og man kan faktisk gå hernede i sprækken, og svømme, der er nogle, der dykker ned i den her. Så det er et rigtig smukt område. Men jeg har lyst til at læse et lille stykke ud af de her breve, så I kan lige høre, hvordan Martinus beskriver det her med egne ord. Her var tolerance og ærbørlighed over for andres meninger og åndelig indstilling. Her var ingen forstenet ortodoksi til at holde mennesker bundet i uvidenhed og naivitet. Jeg talte med præster og lærere, som var overordentlig venlig indstillet over for mit arbejde og var med til mine foredrag. Jeg fandt ikke hos disse nogen som helst tendens til at mene, at de havde patent på himmelrigets rige eller saligheden. Jeg så i islændingernes øjne, tanker og væsen, de varme kildes, de dybe kraters, de sorte lavemarkers og de hvide jøklers store og velgørende psykiske atmosfære. De lyste af den evighedsglans, som strålede fra deres fædrelands himmelstræbende fjelle og dybe afgrunde. Mit besøg i dette riges øverste regerende centrum og mentale lag gav mig et uforglemmeligt kært minde på min vej gennem livet. En ny oplevelse af Guds nærhed på jorden var født i mit hjerte. Citat slut. Så der er ingen tvivl om, at de her rejser havde stor betydning for Martinus. Men nu vil jeg gribe det lidt anderledes end at give sådan en kort kronologisk gennemgang af sagens udvikling på Island. Men først vil jeg lige vise, at her er Reykjavik, som er hovedstaden. Og der boede Martinus og holdt flest af sine foredrag. Og så rejste han her til Tingvaller og lidt rundt på Sydvestlandet. Men der var også interesse her på Akureyri, som er hovedstaden for Nordisland. Og der tog han op næsten hver gang, tror jeg, når han var på Island. Men det, som er særlig bemærkelsesværdigt, og jeg har fundet ud af på instituttet, når man kigger på kilderne, at de første kilder om sagen på Island, det stammer faktisk herfra. Fra en lille by, der hedder Ísafjörður, og det er næsten nord ved Polarcirklen. Og der er allerede tidligt i 30'erne nogle mennesker, der er begyndt at studere Martinus.
Og første livsbog, hvad kom den i, 32 eller 33? Så de er helt med på nåderne fra begyndelsen. Og det er så den her fiskelandsby. Langt ud i ingenting. Og det er så ser ham her. Han hedder Oscar Jensen. Han er en af de første. Men han voksede delvis op på Færøerne. Og der havde, så han kunne dansk. Og han har så åbenbart fundet, på en eller anden måde, fundet frem til litteraturen. Og det er så dokumenteret i, at han her allerede i 1935 udgiver to hæfter, som man kalder fra Martinus' værker. Og den ene hed Fri Vilje, og er fra en artikel. Og den anden hed Begreberne godt og ondt. Og det var uddrag fra Livsbog 1. Men vi har så fundet ud af, at det ikke er en oversættelse. Han tog sig ved sine friheder. Men det er faktisk en af de første ting, der er udkommet på andre sprog. Og så kommer lidt sjov historie. Den her mand, han hedder faktisk Martinus. Han hedder Martinus Simpson. Og han er en dansker. Og han vokser op i Vendsyssel. Kort fra Martinus. Ikke så langt fra, hvor Martinus voksede op. Og Simpson var ret speciel menneske. Og som ung, så arbejdede han som cirkusartist og klovn. Men fik så sit eget cirkus. Og så rejste han med det til Island. Og han blev, ligesom vores Martinus, meget fascineret af den islandske natur. Han kunne godt lide menneskerne deroppe. Der var frihed, synes han, som han ikke havde i Danmark. Så han bosatte sig simpelthen på Island og valgte Ísafjörður. Og han er så samtidig med Oscar. Og han lavede faktisk radio, han var meget speciel. Han byggede simpelthen de første radio på Island og solgte dem til folk. Og så holdt han studiegrupper i sit hjem sammen med Oscar og nogle andre gutter. Og Simpson udgiver så den her bog i 52, som er sådan en sammenfatning af analyserne. Og det er faktisk den bog, som det er den måde, ved at læse den bog, jeg kom i kontakt med Martinus. Så der har jeg lidt tak til Simpson. Jeg lånte den på biblioteket, og den satte virkelig gang i mine tanker. Så bliver jeg ved med at låne den på biblioteket. Og jeg har afleveret den og lånt den mange gange, indtil jeg så fandt frem til Martinus' egen litteratur. Både på islandsk og dansk. Og kom så i kontakt med sagen. Og ham her, som hedder Finnbjørn Finnbjørnsson, han var en lille dreng der, hvor de andre havde studiegrupper. Men Finnbjørn kom i kontakt med sagen også der, og fik læst hele værket, efter det udkom. Og var i lang periode kontaktperson for sagen på Island. Og hans børn, en del af hans børn, er kosmologi interesseret i dag. Men det var så historien om Ísafjörður. Og nu er jeg tilbage i Reykjavik. Og det er et billede af Teosofernes hus. Og teosoferne på Island, det var en rigtig stor bevægelse i 30'erne, 40'erne og 50'erne. Og de havde mange loger, også på Akureyri. Og af en eller anden grund, så havde de også fået fat, allerede det meget tidligt, fat i Martinus. Og nogle af logerne, de gjorde Martinus' teorier som en del af teosofien. Så var det andre, der holdt fast i det esoteriske. Så der var sådan to afdelinger, Martinus' afdeling og så den anden. Men i 40'erne, en gang i 40'erne, så holdt de årsmøde teosoferne. Og der var Martinus på dagsordenen. Og det har åbenbart været positivt, for de sendte sådan et rigtig smukt telegram til Martinus, hvor de roste ham for teorierne. Og Martinus sagde, at det var sådan en dejlig sympati til gengivelse.
Og han synes, det var meget godt at få en anerkendelse af en anden åndelig bevægelse. For han sagde, de plejer at bestrige hinanden. Så det var han rigtig glad for. Og der opstår så kontakt mellem teosofferne på Island og Martinus, eller instituttet. Og der har vi, der er også nogle breve. Brevvekslingen viser meget det, der skete. Og det resulterer så i, at præsidenten for det teosofiske samfund på Island, ham her, han hedder Greta Fels, her sammen med Martinus og Pearl Brunton, hvis jeg udtaler det rigtigt. Men han kom til Klint i sommeren 52, og i forlængelse af det, så inviterer teosofferne Martinus at komme og holde foredrag på Island. Og de siger, vi organiserer det, du kommer bare. Og allerede i september 52, der rejser Martinus for første gang til Island. Og som jeg fortalte før, så kastede journalisterne sig, jeg tror, at teosofferne havde gode forbindelser. Så der kom virkelig gang i den. Og han blev, ligesom jeg sagde før, berømt. Og så når han gik i gang med at holde foredrag, så var foredragssalen alt for lille. Folk stod i og kunne ikke komme til. Og det endte med, at de måtte leje ind af Reykjaviks største biografer til at have plads til foredragene. Og folk stod simpelthen i lange køer til at komme til et foredrag. Og I kan sige, at der, det er ikke billede fra den begivenhed, men det er fra den biograf. Og I kan sige, at der kan være flere hundrede mennesker derinde. Og de var også nødt til at lære biograf på Akureyri. Og Martinus han fik mange trofaste venner, og sagen blev ret stærk. Jeg kan selvfølgelig ikke fortælle om det hele her, men jeg vil lige nævne nogle, som jeg synes har været vigtige for sagen, selvom det er lidt svært at vælge. Men ham her, han hedder Vidne Andresen. Han kom hurtigt godt ind i analyserne, forstod dem, tror jeg. Og han og Martinus blev gode venner. Og Vidne var meget praktisk anlagt, så han blev hurtigt i kontakt. Han overtog lidt fra teosofferne og blev hurtigt sådan en Martinus kontaktperson. Og han var god til at organisere det med foredrag. Og han var også rigtig god til det tekniske. Og der er mange breve på instituttet, hvor han køber lysbilledeapparat til Martinus, til at vise de der slides på glasplade, tror jeg, eller sådan noget. Og det hjalp han med. Det synes jeg er ret omvendt. Og her har vi Vidne sammen med Martinus Simpson fra Isafjörður. Og jeg ved så ikke, hvem ham her. Men det billede har Martinus taget på en af de der udflugter ud på landet. Og her har vi så Vidne og Martinus på Akureyri på foredragsrejse. Vi kan se, at der er stil over dem. Det er flot i tøjet. Og jeg tog det her billede med for sjov, som viser Martinus filmer de islandske varme kilder. Han var meget fascineret af det der med det varme vand, hvor når vi brugte det til at varme husene og få varmt bad og svømmehal og sådan noget. Og han skriver noget om, at han kunne mærke det i vandet, et eller andet sådan urkraft. Og så også en anden ting, at han filmede hele tiden. Og både på sådan med rigtig filmapparat. Men desværre er det kun nogle få fotografier i fotogalleriet på hjemmesiden. Men den kan man kigge på, hvis man søger på Island i fotogalleriet. Og en anden god ven, Martinus fik på Island, det var ham her, billedhuggeren Einar Jónsson. Einar Jónsson var selv blevet interesseret i analyserne eller teorierne. Og han kom først til København og besøgte Martinus.
Og så når Martinus kom der i 52, der besøgte han selvfølgelig Einar Jonsson. Og Einar lavede også sådan en lille byste af Martinus. Og de kom rigtig godt ud af det sammen. Og Martinus sagde, at Einars kunst viste lysets sejr over mørket. Og mange af de principper, Martinus har, det kan man simpelthen sige i Einars værker. Han mente så, at den kunst ville blive mere berømt i fremtiden. Og det billede har så Martinus selv taget ind i Einars værksted. Det er Einar og hans kone. Og her er sådan et kristusbillede. Og den islandske stat har så skænket et museum til Einar Jonsson, som han har selv tegnet. Så er sådan en park rundt om museet, og det ligger midt i Reykjavik. Og så er alle statuerne er støbt i bronze ude i parken, og der kan man gå rundt og kigge. Og inde i selve museet, der er så de originale gipsfigurer. Og Martinus sagde, at det var ligesom at komme ind i en helligdom, at komme ind i museet. Jeg kan personligt bedst lide den her skulptur af Einar Jonsson, som viser det livgivende princip, sejr over det dræbende princip i form af dragen. Og der er selvfølgelig masser af symbolik i det her, men det kan jeg ikke komme ind på her. Men det er en kæmpe skulptur, den står jo på Ísafjörður, det der lille sted, som jeg snakker om før. Men nu vil jeg fortælle lidt om bogudgivelserne. Der var en dame, der hed Sofia Vilhelmsdóttir. Hun blev hurtigt meget interesseret i analyserne. Men hun er ikke så god til dansk, så hun havde rigtig svært ved. Hun synes, det var tog for lang tid at læse det på dansk. Så hun var ivrig efter at få det oversat til islandsk. Og hun kendte en mand, som var god oversætter, som havde oversat Pearl Brontëns bøger. Og hun forsøgte at overtale ham til at begynde at oversætte Martinus. Men det var han ikke villig. Han havde nok i Pearl Brontën. Men så når han fik at vide, at de var på bølgelængde og havde mødt hinanden, og så lod han sig overtale. Og han gik så i gang med at oversætte artikler fra småbøgerne. Og han har været rigtig flittig, fordi han har oversat over 40 artikler, og de blev så udgivet i de her artikelsamlinger. Og den første udkom i 52, og den anden i 56. Og lige efter det, der kastede han sig over det her via verdensbilledet. Og der har han i løbet af 2 år, så i 58, der blev det første bind udgivet. Og i 72, så kom det andet bind. Og det er den første oversættelse overhovedet af det her via verdensbilledet. Så det har vi haft i lang tid. Og vi var de første. Og så når han var færdig med det her ved verdensbilledet 1 og 2, så kastede han sig over livets bog. Og den har vi så liggende i manuskript. Og vi har fået det digitaliseret. Og jeg er faktisk ved at læse korrektur på det nu. Og håber snart at få det udgivet. Og så er en lille sjov ting. Og så springer han over livets bog 2, 3 og 4. Og så oversatte han bind 5. Der er ingen, der ved hvorfor. Men det har vi liggende som manuskript også. Og derudover har vi 2 af småbøgerne oversat og udgivet. Og så har vi vores egen hjemmeside, plus at institutets hjemmeside også på islandsk. Og for et år siden starter vi sådan en Facebook-gruppe. Den vokser bare i fuld fart, og der er over 100 medlemmer nu. Og nogle af de gamle, og de er begyndt at komme også ind. Og der er gode diskussioner, og det skaber også kontakt til Danmark. Men der sker lidt underligt med den her store interesse, samtidig med at Martinus ligesom besøger landet, at op igennem 80'erne, så ligesom hele den der generation, den forsvinder bare.
Og der kommer serien går sådan lidt ned på våde blus. Og der er godt nok en ny generation af lidt yngre mennesker. Og det er så den generation, jeg tilhører. Men der går, der sker et eller andet. Den går, hele den der kæmpe interesse, den deler. For i 1970, det var Martinus' sidste besøg, da han blev for svag til de her tunge rejser. Men alligevel er det kontakt imellem Danmark og Island. Og Rolf Alfing, han rejste så til Island i 1980 og holdt 11 foredrag, både Reykjavik og Akureyri. Og han blev også interviewet af Islands største avis, og der kom mange siders artikel, som er rigtig god, både om analyserne og om hele historien. Og det vakte faktisk meget opsigt, fordi Rolf tog det hele med polforvandling, og det fik det hele. Og en anden god islandsven, det var Bertel Ekström. Han har været mange gange på Island, og han boede tit hos de her, den unge generation, og holdt studiegrupper og foredrag. Og han var meget inspirerende, når han holdt foredrag for de her folk. Og Bertil kunne også godt lide at vandre i den islandske natur. Og så har vi en anden god islandsk ven i Willy Kuba. Willy har været 7 gange op på Island og holdt foredrag. Og han kan også godt lide at vandre i den islandske natur og fotografere. Så tog jeg nogle af Willys billeder med. Og her er han i det her alfa-landskab. Og det er nok fra den samme tur. Og det er lidt sjovt, at de er på vandring, og de skal vandre over en hytte, hvor de skal overnatte her på den anden side af den her flod. Så det kan være udfordringer på de der islands vandringer. Men jeg vil lige sige, at Willy har altid været stor hjælp, når vi islændinger ligesom kom til klink, og det var praktiske ting omkring bogudgivelserne. Ole Terkelsen, han tog til Island sidste år og holdt 2 foredrag i det teosofiske samfund. Og der er rigtig dejligt at genoptage ligesom den kontakt. Og teosoferne tilbød faktisk, at vi kunne blive del af det igen, hvis vi ville. Ole holdt også foredrag i private hjem. Og her er så Ole sammen med Omar Einarsson. Han er så kontaktperson for sagen i dag. Og så er det blevet rigtig populært for Martinus interesseret at rejse til Island. Og så sammen med islændinger planlægger sådan en vandretur. Og det er fra en af den slags tur. Vi kan måske kende nogle af de her mennesker. Og det er så fra den samme tur. Men jeg vil så slutte af med det her billede, som viser, hvordan vi den her nye generation holder kontakten på. Og det bliver sådan en tradition, at måske 7-8 gange om året, så slår vi sådan en vegetarisk fast op og laver rigtig god mad. Og så kommer alle, så spiser vi sammen og hygger og snakker. Analyserne. Ja, det var så historien om Island. Tak for jeres opmærksomhed.